Hvad nu, hvis man ikke kan tåle adrenalin, som de fleste af os er udmærket klar over, så er det noget vås, at man kan være allergisk over for adrenalin. Det er jo et naturligt forekommende hormon, og hvis man ikke kan tåle adrenalin, så kan man ikke være i live.